God dag, aften og velkommen til Aktiv Hverdag med energi og overskud. Jeg vil gerne starte med at sige velkommen til det nye år. Jeg er lidt bagud. Jeg havde optaget allerede en 1. januar, som jeg simpelthen ikke fik til at fungere med mit nye udstyr. Jeg har fået lov til at bruge, og det fungerede ikke. Men nu fungerer det, og jeg har rykket indenfor igen. Den her gang, der er det inklusiv video. Så hvis du har lyst til at se videoen, så hop over på online crodeo.dk/blog. Der ligger dagens episode. Der vil du kunne finde den, og de links og de ting, vi kommer til at snakke om, ligger også der. Der ligger også videoen af. Du har et billede af mig, der sidder på min Airdyne, som er en cykel med sådan nogle håndtag fra side til side. Bare i stille og rolig bevægelse, så jeg ikke sidder helt stille, fordi det jeg prøver at gøre med de her podcast, det er at, eller videoer, det er at være med i, at vi prøver at være i bevægelse samtidig med, at vi lytter eller hører på alt sådan noget her. Så jeg håber også, at du kommer ud og bevæger dig i dag og lytter til det her. Men selvfølgelig, det kan jo også bruges som transport og lytte, mens man på vej alle mulige steder hen. Siden i en bil eller et tog, eller hvor det nu er. Du kunne også have taget cyklen, hvis der ikke var så langt. Det er et tidsspring. I dag skal vi snakke om det her med, hvorfor eller hvordan vi holder os til ilden hele tiden, selvom vi nødvendigvis ikke lige ser fremskridtene. Fordi at vi mega tit, og rigtig meget her i starten af året, har en idé om, at nu skal vi starte det nye liv, og som jeg har snakket om før, så det der sker for rigtig mange, det er, at vi starter med 100%, og den her forestilling af, at jamen, du vil jo aldrig begynde at løbe op af Mount Everest i fuld spurt, hverken fra Kathmandu eller fra basecamp. Det er simpelthen for hårdt. Derfor skal vi have fundet et eller andet leje, hvor du kan bevæge dig stille og roligt i et tempo, du kan holde kontinuerligt, roligt, progression, arbejde derop. Fordi som Mount Everest eller høje bjerge i det hele taget, så bliver de hårdere og hårdere, specielt de højeste, fordi at vi kæmper mod manglen på ilt. Men det vi snakker om her, det er, at vi skal bevæge os fremad, og vi skal lære at nyde processen, i stedet for at være forelsket i målet. Fordi mange af de her sundhedstræningsmæssige mål, vi ved ikke 100% hvordan det er, når vi er der. Og derfor, desto mere vi nyder processen, og målet kan ændre sig ekstremt mange gange undervejs, så derfor, desto mere du nyder processen, desto mere får du ud af det, og det bliver så meget federe. Så det er noget af det, vi skal snakke lidt om, både hvorfor, hvordan, og hvordan vi sådan får det arbejdet ind i en hverdag. Både om det er målene med sundheden, om det er vægten, om det er bedre hvilepuls, eller bedre energi, overskud, udseende, sixpack. Og det er også et vidt begreb, det her med udseende med sixpack. Jamen, den kan være, du kan godt komme dertil, hvor du kan se din mave, men hvor defineret er den, og hvor meget af den skal man se, og hvor stor. Det er meget bodybuilder-agtigt. Ikke noget, jeg ved så meget om, men jeg har arbejdet med et par stykker, der gerne vil hen imod det her mål. Så hvordan gør vi det her, og hvordan får vi det til at passe ind i en aktiv hverdag med energi og overskud? Fordi hvis vi er fastlåst på det her ene mål hele tiden, og vi ikke sådan flytter os hen imod bare at blive en lille smule bedre, end vi var i går, så vi flytter fra, og det ikke bliver for voldsomt, så er det noget, vi enten kommer til at falde af på, eller give fuldstændig op på. Så derfor skal vi finde et eller andet, den her livsstil, der skal flytte dig hen imod målet. Og hvordan gør vi så det? Det gør vi ved, at eller min måde at gøre det på, det er rigtig meget at finde de ting, der gør en forskel i din hverdag, du gerne vil ændre på, og så finde en eller anden form for tracking. Der har jeg snakket lidt om de forskellige tracking-metoder, jeg bruger, og jeg foreslår, man skal bruge. Jeg bruger rigtig meget en overordnet tracking, som er HRV, Heart Rate Variability, og det skal vi nok komme til at snakke meget mere om her i løbet af
2022, hvor planen er, at der kommer to, måske tre podcast ud om, eller videoer og content ud her om ugen, hvor en af dem er med en eller anden form for actionable, en eller anden ting, du kan tage fat i og hjælpe din sundhed, din energi fremad hver uge. Men under andre omstændigheder, så skal HRV'en er den afstand, der er, den tid, der er imellem din hjerteslag. Og det er, vil du sige, ja, jeg har en puls på dit og dat, hvad er så afstanden imellem? Den er, det er en meget, meget fint mål, og det er den forskel, vi kan måle på at se, hvordan din krop egentlig er, og hvordan den har dig. Det er faktisk et ret, efter at have brugt det nu i meget konstant, har jeg brugt det hver dag i snart 5 år, så giver det bare en sindssygt god måleegenskab på både din kost, din søvn, din træning, din, ikke mindst din sindstilstand. Og jeg har brugt det rigtig meget lige nu her, haft endnu mere fokus på det, end jeg plejer, fordi jeg var så uheldig, at lige her imellem jul og nytår, der fik vi besøg af min søde svoger, og han kom med en lille ekstra julegave i form af en omgang corona, som jeg var den eneste, der fangede her hjemme på adressen. Alle er blevet testet op til flere gange. Den eneste, der har fået det, det er mig. Og jeg har ikke nogen symptomer. Jeg har haft en lille smule snottet, men som du kan høre, så er det ikke sådan rigtig snottet mere. Jeg havde måske lige 12 timer, hvor jeg pudsede næse, og ellers har jeg ikke rigtig oplevet noget sidespring. Derfor har jeg holdt rigtig meget øje på min HRV. Og i dag er faktisk første dag, jeg er signifikant under min baseline. Og så har jeg faktisk været ret fint, som jeg to nætter ikke har sovet så godt, fordi at jeg skal rykke ud og ikke sove sammen med familien, så sover i gæstesengen. Den har jeg ikke sovet super godt i. Der var møg varmt og alt muligt andet. For det kobler os nemlig rigtig godt videre til, at HRV'en og din sundhed i det hele taget er super koblet til din søvn og din faste søvnrytme. Så en eller anden form for tracking af søvn er det næste. Når du har det her overordnede billede, så er med HRV'en, som du har dit nervesystem, der måler, hvor stresset og hvor hårdt du presser din krop, om det er mental stress, siger han på videoen, tager sig til hovedet og glemmer, at det ikke nødvendigvis er alle, der ser videoen, men mental stress eller fysisk hårdt pres, som at sidde her. Det er ikke så hårdt presset, det jeg sidder og laver lige nu på motionscyklen, men jeg sidder der og bevæger mig stille og roligt derudad. Jeg trykker lige start på den, fordi så kan man jo se, hvor lang tid jeg har siddet her. Så det giver egentlig det her med søvnen har en sindssygt stor påvirkning. Når eller hvis du begynder at tracke din heart rate variability, vil du opleve din HRV, vil du opleve sindssygt hurtigt, hvor stor effekt den har på din søvn. Altså, når man har små børn, som jeg har, så når, nu har jeg en lille pige på 4, der rigtig godt kan lide at komme ind og sove mellem sin mor og far. Det er super hyggeligt, men det forstyrrer også min søvn, og det har en effekt på min HRV. Det har jeg ikke dermed sagt, hun ikke får lov til at komme ind. Men jeg vil rigtig gerne prøve at vende hende af med det, fordi det har en effekt. Og derfor også det her med at være vågen eller gå senere i seng og rytmen. Jeg er altid den, der får lov til at sove om natten, så vidt det er muligt. Og så er det mig, der altid står op tidligt om morgenen, for jeg er alligevel ret meget morgenmenneske. Men det her med at få søvnen arbejdet ind, det er en af de ting, vi rigtig gerne vil, og noget af det, vi kommer til at snakke endnu mere om også. Fordi jeg har en masse ting i posen til, hvordan du kan optimere det her. Og en af nogle af de guides, der kommer, kommer også til at handle om søvn. Men tilbage til trackingen og få det her ind i din hverdag. Noget, du skal gøre alligevel, hvor de små ting, du kan gøre en forskel på, er, at vi har HRV, vi tager hver dag ensartet. Jeg foretrækker at bruge et HRV-system, hvor vi tager det ensartet tidspunkt på dagen. Og det er for de flestes vedkommende tidligt om morgenen, lige efter vi er stået op, hvor vi fylder samme rytme og tager HRV'en, så vi har et ensartet billede. Fordi sådan noget som Whoop, siger han, og ikke har Whoop på mere, jeg har jo skiftet tilbage til Oura Ring,
Fordi jeg synes, den har en bedre tracking end Whoop-armbåndet. Men den har en virkelig, virkelig ringe, ligesom Whoop HRV. Fordi at det bliver målt ud fra, hvornår du falder dybest i søvn. Der er en masse algoritmer, der er forskel. De siger, der er kæmpe stor forskel. Men det, der sker ved det, er, at jeg har en væsentligt højere HRV, når jeg er på min venstre side, end jeg er på min højre side. Det kan være efter, at jeg har slået hovedet rigtig meget, eller slået hele min venstre krop efter en alvorlig ulykke. Men det, der er ved det, er, at jeg kan sidde og tage min HRV om morgenen på præcis samme tidspunkt. Hvorimod, hvis jeg lægger min tillid til sådan noget som min Oura Ring eller et andet device, så bliver det målt ud fra en algoritme om natten, så den ved ikke, om jeg ligger ensartet eller ej. Derfor tager jeg og foreslår jeg mine klienter at tage en ensartet måling hver morgen, og det giver en kæmpe forskel. Og den vil så gå ind og sige, hov, din søvn har også været lidt out of whack. Selvom du skriver ind i den her algoritme, i hvert fald en, man nu bruger, så vil den også gå ind og sige, prøv, det har bare sådan en rigtig stor effekt på din HRV, du vil også kunne se det, når du kun har sovet 8 timer normalt, og lige pludselig kun har sovet 6, så har det også en rigtig stor indvirkning, din HRV vil normalt være lavere. Dine kostvaner, meget lav kulhydrat efter en hård træning, vil have en effekt. Selvfølgelig ikke, hvis du er vant til, at du kører en ketosediæt, så er det en anden historie. Men det her med store ændringer i juletiden, har også en rigtig stor, meget højt, eller højere end din krop er vant til, eller den kan håndtere af sukker, giver også en dårlig HRV. Og så selvfølgelig gør alkohol også det. Alkohol er en gift for kroppen, som den skal have fjernet, før den kommer tilbage og begynder at arbejde med de naturlige processer, den arbejder med. Så derfor kost og hvad du indtager, har også en effekt. Så på den her måde, ved at måle din HRV, så har du et måleredskab til generelt at kigge på din kost, og du har et måleredskab til generelt at kigge på din søvn. Så du kan se, hvad de små ting, så du får den her lille del. Du bliver en lille smule bedre, end du var i går, hvis du bevæger dig fremad. Og det skaber nogle sindssygt gode vaner. Og målet med de her ting, og så kommer træningen, også kan måles, hvor hårdt du har trænet, har også en effekt på, hvor du er henne, og hvornår du kan træne igen, ud fra din HRV. Og de her tre parametre, der er selvfølgelig også et stressparameter, der bliver målt inde i, hvor stresset du er i hovedet. Det her er noget af det, jeg arbejder på, og håber, at det kommer her i løbet af 2022, en gamification, altså hvor vi prøver at spille sundhed med dig selv, og med andre, hvor du prøver at gøre dig selv en lille smule bedre hver dag. Lige nu kører test på mig i Excel-ark-stil, og planen er at flytte derover til en eller anden form for app, og få det koblet sammen med forskellige, så du kører det med dit Garmin-ur, eller din Oura Ring, eller hvad du har af wearables, vi prøver at stoppe ind i en stor platform, så du får det samlet et sted, og det her gamification, så din søvn bliver hentet automatisk ind. Hvis du taster kost ind, bliver det tastet ind, eller så giver du den en kostscore. Alle de her ting gør, at du kan se, bum, jeg flytter mig stille og roligt bedre. Du får en graf for ugen, og du kan prøve at flytte dig fremad i den her. På den måde prøver jeg at se, at vi kan gamification. Det har kørt i Nogles bog på mig i lang tid, hvor jeg prøver at sætte den ind. Og så bliver det sådan lidt tjusket med grafen, men jeg har rykket over til Excel-aks. Og på at rykke den ind der, jeg taster det stadig ind på min Remarkable, min digitale notesbog. Og så rykker jeg det derfra og ind. På den måde er det nemt for mig. Og så kan jeg få min graf lidt pænere, end jeg skriver den i hånden. Men hvorfor er det så vigtigt, at du har det her, du flytter det sammen? En ting er, at du kan se, at du er blevet bedre fra dagen før. Og du kan også gå tilbage og sige, okay, den her uge, uge 46, var bare mega god. Det hele kørte. Min træning var bedre, min søvn var bedre. Og det kan du se, at din søvn og din, eller at din HRV er højere, og du havde det meget bedre. Det hele fungerede bare bedre, og der kan vi så gå hen og sige, okay, hvad fungerede rigtig godt i den her uge? Hvordan kan vi kopiere det og stoppe det ind i min hverdag fremadrettet? Alt det her er også en del af at komme ind i planen og få det stoppet ind i det, jeg gerne vil kalde Go Past Game, som bliver en del af noget af det, der skal prøve at løfte din hverdag på de små ting, som vi kan måle på og flytte os fremad, så vi kan være der til stede for familien og hjælpe og til stede for træningen, uden at blive dræbt eller uden at blive kørt helt træt i alt det, vi skal nå at gøre.
Men hvorfor er det, at det er så vigtigt at måle på det her? Fordi hvis du ikke måler, eller hvis du ikke har en eller anden form for tracking, hvor du føler, at du bliver bedre, eller at du flytter dig fremad, så falder vi bare fra. Det er med dig selv. Og hvis du så samtidig lægger den ind i en gruppe, hvor vi sammen begynder at være nogen, der prøver ligesindede, der hjælper os med at holde os og flytte os fremad, så er det bare en mega fed effekt. Og vi kan begynde at se gavnen af at begynde at meditere, spise sundere, sove lidt mere, eller måske nødvendigvis ikke sove mere, men at effektivisere søvnen. For dem af jer, der ser på videoen, så jeg ser, at jeg har briller på. Jeg har en skærmbrille på med et lyst gult glas, fordi de helt gule, som er 100% blue light blocking glasses, der ser jeg, dem synes jeg skulle man se lidt dum ud med. Nogle synes de er smarte, jeg synes det ikke. De her, de har det fint med. Jeg har det rigtig godt, og jeg synes, jeg ser normalt ud. Mine børn synes ikke, jeg er helt skør, kun lidt skør. Fordi de blokerer 50% af det blå lys. Og det synes jeg er nok, at jeg kan mærke en forskel. Jeg sover bedre, når jeg ikke har fået det her blå lys. For lige nu sidder jeg foran en skærm og snakker. Og der er halvanden time, til jeg gerne skulle ligge i min seng. Og være i hvert fald i søvn. Så derfor skal det passes ind, at de her små ting har jeg gennem tiden testet og fundet ud af, okay, jeg sover bedre. Men jeg sover ikke så meget bedre med de helt orange, gule glas, at jeg føler, at det er det værd. Det har jeg fundet frem til, selvom rigtig meget af evidensen og alle de smarte på nettet, de siger, at de her 100% blue light blocking glasses er det eneste rigtige at bruge. Så har de her lidt mere almindelige briller givet mig, at jeg stadig føler, at jeg flytter mig fremad mod målet. Det gør en forskel, men den underlighed, der er i at flytte til de andre, gør ikke den største forskel. Jeg har faktisk ikke kunnet måle den kæmpe store forskel med at have det ene par på, eller det andet par på. Og så bliver jeg selvfølgelig til de her, hvor jeg selv synes, jeg ser lidt mere normal ud. Det er svært at snakke om jeg ser normal ud eller ej. Og specielt, hvis man kun lytter til det. Tilbage til det her med at gøre det lidt bedre hver dag, så vi har noget at holde os på. Og selvfølgelig vil jeg rigtig gerne have, at du hopper med ind i Facebook-gruppen Aktiv, der hører til podcasten, en sund og aktiv hverdag med energi og overskud. Linket ligger igen på onlinegrodeo.dk/blog, altså onlinegrodeo.dk/blog. Der kommer jeg til at lægge episoderne ud med korte links og de her ting. Jeg kommer til at lige at lægge lidt om HRV og hvad for noget jeg vil bruge og hvad jeg bruger. Det er ikke noget jeg har nogen affiliates med eller tjener noget på. Kig på det, det gør en forskel. Det virker og er rigtig rigtig godt. Det jeg har brugt, og der er også masser af andre som er super super gode. Så det, der kommer ud af dagens podcast i dag, er, at du skal prøve at finde de ting, der er vigtige for dig. Men jeg siger, tag en overordnet sundhedsmåling som en HRV, som er et måling af dit centrale nervesystem, hvor presset du er. Og der vil du kunne se, at en hård arbejdsdag kan faktisk have næsten samme effekt. Altså en hård psykisk arbejdsdag kan have den samme effekt som en virkelig, virkelig hård fysisk træning. Og hvis vi så forestiller os, at vi lægger de to ting sammen, som jeg har set rigtig mange af mine klienter gøre, og jeg har haft en rigtig, rigtig hård, presset arbejdsdag, det får jeg sgu lige lukket af med en kæmpe hård crossfit eller intervaltræning, et eller andet, hvor jeg bare smasker igennem, så jeg glemmer alt om, hvad der sker. Så hvis du forestiller dig, at du har en spand, der ligesom kan håndtere dit stress, så fylder du den helt op i løbet af dagen. Så der er plads til den sidste lille 5 cm, når du kommer hjem. Og så smider du en hel spand vand oveni mere. Det vælter ud over det hele, når du hælder en hel spand oveni, en næsten fuld spand. Det er det, der sker med dit stress, når du smider en sindssygt hård træning oveni. Og alt det, der ryger ud over, det forsvinder ikke bare. Det ligger i din krop, og det skal også væk, før du kan være restitueret nok til at være 100% til stede på arbejde og være 100% til stede i din træning. En af de mest brugbare grunde til at bruge HRV'en. Og det her med at have et mål, du kan arbejde med
Og hvis vi så samtidig kan finde nogen ligesindede, som i Facebook-gruppen vil være et sindssygt stærkt værktøj. Jeg sidder og optager det her på en mandag aften. Og jeg håber, at fra på søndag af kommer jeg til, at så vidt jeg er hjemme, og det er muligt at være live på Facebook i et nyt koncept, der hedder Basecamp, inde i gruppen, hvor at jeg kommer ind og snakker lidt om ugen, og hvordan vi kan optimere ugen, og du kan stille lidt spørgsmål og være med i de her ting, som så bliver lavet om måske til et podcast. Det er teknisk, det ved jeg ikke noget om. Nu snakker jeg bare, for jeg sidder og hygger mig her på min ærdøgn. Men igen, følg med, arbejd med det her, og så prøv at se, om du ikke kan arbejde med de små ting, og gøre dig selv en lille smule bedre. Så hvis du gik i seng kl. 10 i går, så prøv at se, om du kan gå i seng kl. 9:30 i dag. Og prøv at, hvis du spiste matadormix lige inden du gik i seng, så fjern matadormixen helt i dag. Eller lad være med at spise noget som helst. 1-2 timer, eller helst 2. Men bare den her med en 90 minutter, 60-90 minutter før, stop med at spise noget, og så kan du endda begynde at måle på, hvad det har gjort ved din søvn, at du ikke har spist, og hvad det har gjort ved din vægt efter en uge. Og der er så mange små ting. Skriv de små ting ned, og start i det små. Lad være med at spurte op på Mount Everest, men start med at flytte de små ting stille og roligt. Så du stille og roligt kan starte her i starten af året, og ikke brænde alt energien af, og kun være færdig, som fitnesscentrene sælger dig en binding på minimum 3-6 måneder her i starten, fordi de ved, at 80% af fitnesskunderne er væk efter 3 uger, og det er efter 2 måneder kun er 3%, der holder fast. Lad mig være en af dem. Sæt dig et mål, flyt dig stille og roligt fremad. Og du må meget gerne hjælpe mig med at flytte det her fremad ved at like det og dele det, og fortælle om det til andre, og hop over og være med i Facebook-gruppen, og kig forbi hjemmesiden onlinecordeo.dk/blog. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag, aften, fordi jeg sætter virkelig stor pris på, at du lytter eller ser de her, når jeg bare sidder og snakker, fordi din tid kunne være brugt på så meget andet. Så hvis du sidder og lytter til det her, så sætter jeg virkelig, virkelig stor pris på, at du lytter, og desto flere, der lytter, og giver feedback tilbage, desto endnu mere lyst. Ikke at jeg ikke synes, det er, nu her hvor jeg har fået lyden til at virke endnu bedre, vil blive ved med at snakke i de her. Fordi i dag fik jeg så bevæget mig lidt på ærdøgnen. Nu vil jeg gå ind og lægge min ældste datter i seng. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag, og tak fordi du brugte tiden her sammen med mig. Hej.